Det er fuldkommen meningsløst at holde liv i gamle mennesker på den måde. Når jeg ser på dit far, så tænker jeg, han har jo ikke noget at leve for længere. Han sidder bare der til besvær. Men hvis han selv kunne vælge, så er jeg sikker på, at han hellere ville gå bort. Anna, tag det roligt, Anna. Jeg vidste, du ville forstå mig. Anna, du er så interesseret i min far. Du kom sgu helt ned på gården. Undskyld. Anna, jeg har en ting, jeg har lagt mærke til ved dig. Det er jo, at din økonomiske situation, den er vist nok meget dårlig, ikke? Ja. Og så vil jeg bede dig om, altså af barmhjertighed, at hjælpe min far på vej. Her har du nogle piller. Det er nogle ketogener. Det får han i forvejen for gigtsmerter. Så giver du ham nogle piller. Så mærker han ikke noget. Og jeg vil gerne betale dig 100.000. Og her er der 50. Tag dem nu, Anna. Tag nu de penge. Og så får du resten, når du har hjulpet far til at få fred. Det er ikke pengene. Det vil være det bedste for alle. Har jeg ikke set dig før? Nej. Er du sikker? Kan du godt lide det? Jeg er 100% sikker på, at jeg har set dig her før. Nej, det kan ikke passe. Nå. Det er fordi... Det er bare fordi, jeg er lige blevet lukket ud fra en lukket behandlingsinstitution. Nå. Er det noget med nerverne, eller? Jeg er pyroman. Jeg føler sådan en sælsom form for velvære, når jeg ser ild. Og hvis det er noget rigtig, rigtig stort, så kan jeg faktisk godt blive liderlig af det. Ja. Det er for din hånd. Det var din hånd, der tændte. Nå, det er her, du gemmer dig. Hej. Hej.